Besøg af Ina fra Danhostels, Danmarks vandrehjem. I modtog Havfrueprisen i går. Tillykke med det. Tusind tak. Hvorfor gjorde I det? Fordi danske rejsejournalister har opdaget, at Danhostel, det der i gamle dage var danske vandrehjem, har udviklet sig til en moderne overnatningsform for aktive mennesker. Uanset om det er en ferie, det er et kursus eller et sportsophold, en gruppe. Hvor mange medlemmer har I? 87 vandrehjem spredt ud over Danmark. Og så de ligger Ja, hele der er aldrig mere end 35 ikke, km til det nærmeste. Nej. Hvis du sådan ikke sådan meget langt, men meget kort i hvert fald skal prøve at sige, hvor ligger den helt store forskel på vandrehjem sådan i gamle dage og nu? Sovesalen er blevet udskiftet med eget værelse. Køjesengen er de fleste steder erstattet med boksmadrasser. Læg så der til en internetadgang, et tv, men der er stadigvæk et gæstekøkken. Og så de der fantastiske værter, som gør hele forskellen, og som har en atmosfære og en hygge, som gør, at det er et helt hyggeligt og meget specielt produkt. Og det er opskriften på Danhostel anno 2014. Sådan, og så ved jeg ikke, om du lige kan give et hurtigt fif, fordi Jytte skriver til os herinde på Facebook, at hun skal på cykelferie, de er nybegynder. Ja. Hvor kunne det være et godt sted? Bare lige ganske kort. Silkeborg, Ryområdet. Ja. Tag den tur dernede omkring, eller tag Hærvejen ned langs Midtjylland. Helt fantastisk. Eller tag Kystvejen i Vestjylland. Eller også så tag øerne, hele Sydhavsøerne. Så der er masser af muligheder i Danmark. 3 gode som hoften der. Tak skal du have. Sommer.